og glædelig 4. december. I dag har vi både konkurrencer og gode tilbud, så det er bare med at spise ører, hvis du vil vinde en dyne og en pude, eller en babynest. Jeg vil lige starte med at fortælle lidt om vores dyner, som vi har tilbud på i dag, hvis du køber en dyne i dag. Det er både hvis det er babydyne, juniordyne eller en voksendyne, så får du en hovedpude med gratis til. Jeg kan starte med at fortælle lidt om vores Fosflex-dyne. Det er sådan den fluffy dyne, hvis man er sådan rigtig puttetrøl, der godt kan lide, at baby rigtig skal kunne putte sig ind i noget. Fosflex er rigtig nemt at vaske. Det sparer i vaskemaskinen på 40 eller 60 grader, og så har vi tørretumleren bagefter, uden bolde eller noget. Så det er simpelthen bare så nemt. Det er også det, vi har inde i vores babynest og vores armepuder faktisk. Vi kan godt lide Fosflex, og babypuden ser så sådan her ud. Hvis man er til lidt mere, hvis man er til det økologiske valg, som er 100% bæredygtigt, så vil jeg klart anbefale vores kapokdyner. Kapokken kommer ud fra regnskoven, hvor den vokser på træerne. Den bliver så plukket af de her bønder og så syet ind i betræk. Så det er simpelthen så økologisk, som det overhovedet kan blive. Og her får du selvfølgelig også en lækker pude med, hvis du bestiller i dag. Til sidst er det for luksusdyret. Det er også helt økologisk. Det er bare en ulddyne i stedet for. De fleste kender uld, har samme egenskaber som de to andre. At de er temperaturregulerende. Og som kapokken er den også svedeabsorberende. Og de har mange lækre egenskaber. Specielt her, når det er koldt ude i barnevognen, og baby skal holde sig varm. Det gode ved ulden er jo, at den holder baby varm, men uden at gøre baby kold, fordi man ligger ikke og sveder inde, så genererer den sveden væk. Så de er bare virkelig gode, og det som ulden kan, som kapokken måske ikke er lige så god til, det er, at du virkelig får den her fluffy dyne. Jeg ved ikke, om man kan fornemme, at der bare, man har virkelig lyst til at rulle sig i den, og betrækket af sådan noget bomuldsting, så man er simpelthen virkelig, virkelig blød. Det er til luksusdyret. Det er så også den dyreste af vores dyner, så man skal jo ville betale for den luksus, man gerne vil have. Men her får man altså også pude med helt gratis, og det er også til babydyne og juniordyne og voksendyne. Så vil jeg lige sige, at vores tilbud, udover at du køber dyne og får pude med gratis i dag, det er, at vi har halv pris på alt vores fjersengtøj. Det er til babydyner og til juniordyner. Så kan du på vores Facebook-side vinde en dyne og en pude, valgfrit. Det er bare ind fra Fosflex, men valgfrit, om man vil have baby eller junior eller voksen. Ind og deltage på vores Facebook-opslag. Og hvis du har Instagram, så skynd dig ind og deltage i konkurrencen om babynest. De slutter alle sammen i aften, så det er mere handle og deltage med sammen. Rigtig god dag. Hej hej.